Jamen altså, ja. Det var lige med de penge der, Philip. Ja, men jeg har ikke penge lige nu. Om okay. Man måske kunne sådan lave en afdragsordning eller sådan, snakke lidt om, måske. Så må vi bare skrave penge sammen. Ja, vi kan jo kun skrave en 15.000 sammen. 15.000? Ja. Jeg kan også skrave en 15, hvis det er sådan noget helt sindssygt. Ja, men, altså det er jo 56.000, ikke, Philip? Ja. Ja. Tænker du nødt til at lægge de 56.000 i dag? Her, eller så kommer der renter på. Hvor meget de renter? Jo, oppe 200.000, tænker jeg. Ja, vi tager det bare roligt, ikke? Altså, det er jo bare penge. Vi må jo finde en eller anden løsning, så. Kan jeg arbejde der, eller? Så vi har en bil, der skal køres til Malaga på mandag. Noget smule. Ja, der skal være en kuffert bag, men jeg tror ikke, I behøver at yde. Så skal jeg tage lidt nær. Det kan være, du kan snakke lidt med ham. Du har jo kørt turen, Niklas. Ja, det vil jeg gerne befale. Det var fucking nøjeren. Altså, du har jo totalt stress på hele tiden. Så jeg vil ikke, altså, jeg vil ikke foreslå det. Jeg troede, du havde sygt mange penge. Nej. Jeg spillede alle sammen væk næsten. Det er det mest underligste, det her. Jeg tror, det er meget godt bare at betale de her. Hvad så? En tur til Malaga? Ja, vi vil helst. Jeg kan ikke køre til Malaga, du var barn. Jeg bliver simpelthen taget, så mister jeg en familie eller hele vejen. Nej, men altså, du kan sige, jeg er i en position lige nu, hvor jeg hjælper Philip. Altså, og det handler bare om, at jeg ikke skal give Philips navn videre til de klienter, jeg arbejder med. Okay. Ja. Det er klart. Er der andre muligheder, eller altså, ved jeg godt, det er måske sådan lidt luksus at spørge om, men altså... Hvor mange følgere har I? Ja, 178.000, tror jeg måske. 180. Okay. 125. Okay. Det er fordi, jeg har en niece, der har fødselsdag på søndag. Og hun er sådan lidt reality glad. Kunne jeg ikke få jer til lige at lave sådan en lille fødselsdagshilsen? Under de her omstændigheder, nu er mit hjerte, der sidder heroppe, men selvfølgelig, kom med telefonen, så gør vi da lige det. Hvem er det, skal sige det? Vi skal begge skulle sige det. Kaja, tillykke med fødselsdagen. Ja. Er I klar? Ja. Go. Hej, Kaja. I dag er det Kajas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Jeg håber, du får en fantastisk dag. Alt held og lykke i fremtiden. Og du ser smuk ud. Ja, tillykke. Tillykke, Kaja, skat. Hej. Nå, men altså, jeg skal ikke regne med, at det hedder Malaga, eller hvad? Det tror jeg, altså... Er du overhovedet opsat på at få det her løst, Philip? Det er jo klart, man er jo bange. Er du i god form, Philip? Om jeg er i god form? Ja, ser jeg i god form ud? Jeg vil sige, jeg er okay form, faktisk. Spiser sundt og drikker ikke så meget. Nej, men der er måske en sidste løsning, hvor du måske går herfra gældsfri, og så måske tjene lidt penge på det. Hvad det? Hvis du er villig til at donere et af dine organer. Er du seriøs? Ja. Niklas fik også tilbuddet, men han tog Malaga-turen. Altså, en kidney blot har 240.000 euro. 1,6 millioner. Er det 1,6 millioner? Mm-hmm. Jeg kan lige have to eller hvad? Så kan jeg jo gå fra og være... Jeg får i hvert fald en stor procentdel. I kan lige tænke lidt over det. Jeg kan lige gå ind og høre om det her. Men hvordan fungerer det? Er det dig, der skal have den ud, eller? Nej, det har vi folk til. Okay. Tænk lige lidt over det. Jeg kommer lige med et øjeblik. Du forstår også at låne så mange penge, når du ikke kan spille. Men det er også helt vildt, når du er så ny i poker, at du spiller med i sådan et spil. Der er ingen grund til, at jeg så sidder og får voksenskæld ud nu, men jeg har nok forstået alvoren af det. Hvad fanden gør man her? Jeg er næsten sikker på, at man har to nyere. Det har du. En lever. Det synes jeg, at nyere er så meget værd. Så kunne du spørge, om du også på at få taget din? Køn dobbelt. Hvad så? Har du tænkt dig, Philip? Jeg bliver nødt til at komme ud af det her.
på en eller anden. Jeg har et lille barn derhjemme. Han kan, hvis det lille barn i dag skal have en nyre, og det måske ikke lige passer med moren. Jeg kan bare starte med en blodprøve, hvis det er. En blodprøve? Hvad går ind med en nyre? Vi kan jo se, om der er et match. Det er Philip derovre. Det er dig, der skal have taget nyren. Det ved jeg ikke, om jeg skal endnu. Det kan jeg jo ikke tænke igennem på 2,5 minutter. Men hvad vejer du? Hvad? Hvad vejer du? 85, tror jeg. 85, 90. Du kan godt kunne tage den ret hurtigt, hvis det er. Hvad kunne? Blodprøve. Ja, blodprøve kunne tage hurtigt. Vi også kunne til at kunne lave en operation, hvis det er. Ikke for træning, okay? Det kan ikke lade sig gøre. Kom lige med, så kigger jeg lige på dig. Ja. Kom lige med. Jeg kommer lige med. Kom lige med. Mig? Ja. Kan ikke dig op her? Jeg får op. Hvad skal der ske? Ved du, hvad for en blodtype du er? Overhovedet ikke. Var det Philip, du hed? Ja. Er du nervøs? Ja. Sæt dig lidt længere ned, så. Hvad skal der ske nu? Er du hans kammerat? Så kom lige herover og stå ham, ikke? Hvad skal der ske? Han er lidt nervøs, ikke? Det er ordentligt. Kigger jeg lige på, ikke? Det er bare en blodprøve. Ja. Hjælp. Jeg har brug for en til at holde benene, hvis det er. Hold benene. Niklas, kom lige herind. Jeg har lige brug for din hjælp. Jeg er top for det. Så han ikke spiger dig for meget. Nu får du lige på dråbe morfin, ikke? Får jeg morfin nu? Morfin? Ja, bare for at falde ned, ikke? Altså. Det er bare en blodprøve. Det er bare en blodprøve. Jeg kan tage den blodprøve. Har du haft nyresygdomme? Hvad er det? Skal jeg have færre nyere nu, eller hvad? Nej, vi starter med at tage en blodprøve. Bare for at få det til at slappe af. Ja, lige der i sidst. Jeg tror, jeg bliver lidt døsig. Hvis der sker eller noget, kan du ikke sige det? Der sker ikke noget. Husk, sig det til Simone, og jeg elsker dem, hvis der sker eller noget. Ja, slap af. Tag det over. Det er 56.000. Der skal nok have været hele det her. Please. Jeg har en dårlig fornemmelse. Så er det roligt. Det skal nok gå.